Skal du have den på? Du skal have den på til træning, ikke? Ja, jeg tager den på til træning. Ellers må du ikke komme. Nej, du skal. Nej, jeg skal ikke endnu. Værsgo. Skal du også have en pande? Hvorfor vil vi gerne have en pande? Det ved jeg ikke. Vil du se på titen? Du sveder for meget. Mig er på øret. Også på øret? Yep. Jeg skruer 2 på Vesterbakken. Vi står og venter på morgen. Ja. Så I var på samme hold? Mig og Luca. Ja. Må jeg låne den her? Må jeg godt låne den? Det er perfekt. Okay, så kommer du lige for lov til at være den første. Bum. Og hvor skal du have den hen? Der. Du angriber. Nej, jeg er faktisk i den anden ende af banen. Jeg er midterforsvar. Har du scoret et mål på et tidspunkt? Ja, det har jeg. Hvor langt? Nej, jeg tror, jeg scorer ikke så mange. Hvad har jeg scoret? 4-5 stykker? Noget i den stil. Nej, det er hans onkel. Ja. Fedt, mand. Han er fødselsdag i dag. Nej, tillykke. Jo. Er han Lyngby-fan? Ja. Han er din største fan. Er det rigtigt? Jeg ved det. Skal jeg så skrive tillykke til ham, eller? Ja. Okay. Jamen, så står der sådan en lille link oppe i hjørnet, så kan I det være, I kan ses. I kan jo lige vinke til dem. Drenge, kan I have det godt? Det var hyggeligt at møde jer. Kan I sige farvel? Farvel! Farvel!